hej med jer. Og velkommen tilbage. Så prøver vi lige en gang mere. Og i dag, der skal vi faktisk ud og køre. Ja, man, vi skal totalt ud og køre. Planen for i dag er, at vi skal have en kop kaffe et eller andet sted. Og det er jo bare skøn nu hver i dag. Prøv nu lige at se. Sådan der. Så ude på cyklen i går, og så tror jeg, at vi skal ud og lave en lille kop kaffe ud og se lidt på landskabet i dag. Så vi ses. Så skal vi snart til at starte den for første gang. Så lad os lige tage et kig. Nu håber vi, at det lykkes. Sådan der. Og med 3925 på klokken, så kan vi godt køre. Jamen, nu må vi se, hvordan det går med det her lyd. Det sidder utroligt tæt på jer, så lad os se, hvad det her det bringer med. Så nu kører vi i hvert fald stille og roligt. Nej, for Sørensen da. Her da. Nej, hvor er det dejligt. I dag, der tænkte jeg, at vi skulle ud til Fårup Sø, for det er bare et super dejligt område. Og jeg tænkte, vi skulle ud og måske have en kop kaffe derude på en lidt mere alternativ måde. Så lad os se, hvordan det går. Jeg undskylder jo selvfølgelig allerede nu, fordi mit chin-mount, det er ikke kommet hjem endnu. Men lad os håbe, det går, for nu i hvert fald. Fedt, så holder vi jo her. Jeg tænkte, det var med bare hjælp for en kop kaffe. Og hvad var det, jeg havde glemt? Ja, den der kop. Det er også rigtigt. Så nu må vi se, om vi ikke lige finder et alternativ. Så har vi så med fået kaffe her på Fårup Sø, og det var faktisk bare rigtig dejligt. Så nu tænker jeg, at turen går lidt videre. Så er vi på den igen. Vi dæmmer bare lige ud af han og vej, skal vi. Så blev det til dagens anden kop kaffe. Ja,
Vi er her på Circle K, og jeg tænker faktisk, vi skal videre i teksten, når vi har drukket kaffen. Og tror sgu lige, vi skal et smut til Aarhus, fordi der er bare super dejligt, og det er også min hjemby. Så vi ses i Aarhus. Ja, man ser jo altid sådan lidt semi-most ud i sit ansigt, når man får sådan en lille snublekys af. Jamen, det var dagen i dag. Jeg prøver lige at sætte det lige her. Så skulle jeg bor lige her. Så ser vi, om det virker. Det blev jo også til lidt kilometer. Vi slutter på 4.090. Så det var jo faktisk en rigtig dejlig dag. Og himlen, den er stadig blå. Og det vil sige, at vi trækker Sweden i garage. Tak for en dejlig dag.